Jeg spiser kun lidt kød, eller jeg har reduceret mit indtag af animalske fødevarer. Det er to ting, jeg hører hver eneste gang, jeg snakker med folk om veganisme. Men kan undskyldningen alt med måde, eller jeg har reduceret mit indtag af animalske fødevarer, moralsk retfærdiggøre at dræbe dyr eller at spise animalske produkter? Lad os starte med sundhedsargumentet. Mange mennesker vil påstå, at en smule kød er sundt for dig. Men virkeligheden er bare, at hvis noget er skidt for dig, så er det altid skidt for dig, uanset hvor meget eller lidt du spiser. Du kunne for eksempel ryge en cigaret om måneden, og det ville måske ikke give dig kraft eller dræbe dig. Men det betyder omvendt ikke, at en cigaret den er sund. Og på samme måde får du nok ikke kraft eller hjertesygdomme med at spise en lille smule kød, men det bliver det stadig ikke sundt af. Alle næringsstoffer, vi plejer at få fra dyr, kommer faktisk fra planter. Og den bedste ting ved at få dem direkte fra planterne er, at man ikke behøver at bekymre sig om kolesterol og transfedt, antibiotika og kraftfremkaldende stoffer. Lad os nu kigge på de etiske perspektiver i undskyldningen alt med måde. Veganisme er den eneste bevægelse for social retfærdighed, hvor folk vil påstå, at det at gøre mindre, gør det moralsk rigtigt. Ingen vil sige det samme om en racist. Bare være lidt mindre racistisk. Ingen vil sige det til en chauvinist, at han bare skal være lidt mindre chauvinistisk. På samme måde er det lige meget, hvor lidt eller hvor meget vi forbruger animalske produkter. Hver gang vi gør det, er der et offer involveret, og det gør det umoralsk. Så selvom du kun spiser en lille smule kød, så betyder det stadig, at det dyr blev udsat for lidelse og blev dræbt. Selvom du kun indtager en lille smule mælk eller ost, så blev kalven stadig taget fra dens mor, og hun bliver derefter udnyttet og siden dræbt, når hun ikke er produktiv nok, eller når en yngre ko skal have hendes plads i stallen. Det er derfor mådehold og reduktion ikke er et etisk holdbart kompromis, for der er stadig et dyr der lider for det. Mådehold har ingen betydning for dyret eller den lidelse det bliver udsat for. Det er desuden meget svært at definere hvad mådehold er, for hvor meget skal vi reducere før det bliver acceptabelt? Argumentet om at gøre noget med måde er så uklart og udefinerbart, da det ikke giver nogen grænse at sætte sine standarder efter. Den eneste etiske måde at forbruge animalske produkter er slet ikke at gøre det. Det er også de færreste mennesker, der i virkeligheden ved, hvor mange animalske produkter de indtager på daglig basis. Fra mælken i kaffen til mælk i chokolade og proteinbaren, kyllingepulver i chips og selvfølgelig kød på salærken. Animalske produkter findes til overflod i den vestlige kost, og de fleste af os har ikke den fjerneste idé om, hvor massivt dyr bliver udnyttet, hvor meget vi tager fra dem, og hvor meget de indgår i dagligdagsprodukter. Men essensen er, at der er et offer involveret. Der er et dyr, der er blevet udsat for lidelse eller drab, og det dyr bliver ikke taknemmeligt. Blot den person, der køber dem, gør det med mådehold eller gør det mindre. De lider stadig, og de må lade deres liv uanset.